Vi er egentlig godt med. Det er helt okay. Ja. Altså i starten, så der blev vi løbet lidt over enden, fordi vi ikke slog tæt nok på. Vi kom godt tæt ind igen. Det er altså vigtigt nu. Victor, du skal dirigere noget mere. Du er nødt til at fortælle, hvem der skal dække hvem op. Ja. Jakob, du skal tættere på en mand. Ja. Du står 3-4 meter fra. Ja. I skal hele tiden være ind og være tættere på. Lige nu, der sker der det, at vores spil knækker over. Det vil sige, at vi har 4 mand i forsvaret. Og så har vi 5 mand, der løber frem.